siger vi velkommen til Thailand, og jeg er så, hvad jeg laver smoothies af. Der er nogle bananer, jeg kan ikke huske, hvad de her de hedder. Der er så mange navne, jeg skal lære her. Og så har jeg det grønne stof her også, ikke? Det kan jeg huske, det her Namanao. Og det her, jeg ved ikke helt, hvad det er. Men det ser godt ud. Og det her er gurk. Og det her Danguan på thailandsk. Og appelsiner. Og min kære blender. Og nu går vi i gang her med at lave nu. Sådan. Skal vi have noget af de grønne her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få sat kameraet op. Skal vi i hvert fald have lidt af det her. Ja, det er ordentligt knive, de har her i Thailand. Ja, det er med at komme i gang med de gode. Jeg har så mange gode ting her i Thailand. Dejligt frisk. Det er ren hele tiden. Så. Jeg skal få til kameraet. Ja, det kommer nok. Der er mango juice, som jeg supplerer lidt med. Nå, jeg bliver nødt til at slukke for kameraet. Jeg skal lige have skyllet noget af alt det grønne her. Så kommer jeg senere. Så kommer jeg tilbage, når jeg har lavet den. Så du kan se det færdige resultat.